Men kæresten, hun snakker så meget i søvn, og det er irriterende, fordi hun falder altid i søvn før mig. Så det er altid, når jeg ligger i det der stadie, lige inden man falder i søvn. Jeg ved ikke, om vi kender det, hvor man sådan... Grunden til, at jeg står sådan og svejler lidt, det er, fordi jeg forestiller mig altid, at jeg er en vandmand. Der ligger sådan og bobber lidt rundt i bølgerne. Man kender ikke det der stadie, inden man sover. Det er sådan, man sover ikke rigtigt, men man ved heller ikke, hvad man selv hedder. Det er mit happy place. Så en aften, hvor jeg ligger der og flyder lidt rundt i bølgerne, siger min kæreste bare lige pludselig helt højt, der er en mand i rummet! Jeg tror aldrig, jeg har været så bange før i mit liv. Jeg lå bare sådan og vibrerede i min side af sengen. Enten er jeg bange, eller også er der nogen, der ringer til min krop. Jeg var seriøst så bange, synes jeg. Jeg ved heller ikke, hvad det siger om min maskulinitet, og min kæreste siger, der er en mand i rummet. Jeg bare sådan, det kan ikke være mig, hun taler om. Det må være en øksemorder. Så i situationen... Altså, jeg er jo nødt til at tjekke. Jeg kan ikke bare lægge mig til at sove efter det. Jeg var sådan... Så godnat. Også det er dig. Så jeg er nødt til at tjekke min situation. Jeg er for bange til bare at tænde lyset. Altså, det kan jeg ikke. Det kommer ikke til at ske. Det skulle jeg nok bare have gjort, fordi i stedet for... Det jeg gjorde var, at jeg tændte lyset, og så slukkede jeg det med det samme igen. Fordi inde i mit trætte hoved, der havde jeg forestillet mig, at jeg lige sådan kunne nå at smugkigge. Sådan ligesom, når man kigger rundt om et hjørne. Sådan ligesom... Og så kan jeg fortælle jer, sådan fungerer lys altså, ikke? Jeg tændte lyset, så blev jeg blændet, så slukkede jeg igen. Yes. Det er heller ikke altid ord, hun bruger, der var på et tidspunkt, hvor... hun lægger hånden over på min side. Og jeg skubber den væk, du skal ikke røre mig. Så i det, jeg skubber hendes hånd væk, så tager hun fat i min pegefinger. Og jeg prøver ligesom at hive den til mig, men holder godt fat i den. Så jeg vender mig ligesom om, så ligger hun helt seriøst bare og sover videre, mens hun holder godt fat i min pegefinger. Og så begynder hun bare at gøre sådan her. Og jeg ligger bare over ved det her absurde, omvendte træk i fingertræk. Hvor hun både trækker og prutter på samme tid. Jeg ved heller ikke, hvad kutumen er, når folk snakker i søvn. Jeg overvejer, om jeg skal ind og prutte lidt med, eller? Så ligger hun helt seriøst bare i, altså i et minut og laver pruttelyde. Så giver hun slip, så lægger hun sig bare til at sove igen. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har prøvet det. Det er simpelthen så mærkeligt at opleve. Altså, man er to om det, men jeg er tydeligvis den eneste, der oplever det. Så jeg havde brug for ligesom at dele det med hende, da vi vågnede. Jeg forklarede hende hele situationen. Du lagde hånden over på min side. Jeg skubber den væk. Du skal ikke røre mig. Det ved du godt. Så tog du fat i min pegefinger, og så lavede du pruttelyde et minut. Og min kæreste reaktion var den her. Det tror jeg altså ikke er sket. Hvorfor skulle jeg lyve omkring det? Hvis jeg alligevel digter, så kan jeg finde på noget bedre end... Det værste var faktisk på et tidspunkt, hvor jeg er faldet i søvn. Hun lykkedes med at vække mig. Jeg vågner lige pludselig af, at der kommer sådan nogle klappelyde over for hende. Og jeg er bare sådan... Jeg magter ikke mere. Så tænder jeg lyset og kigger over, så ligger hun ikke og klapper. Til gengæld lå hun over i hendes side og sengen sådan her. Og hun lå sådan og smilede imens. I det mindste er jeg glad for, at hun ikke var sådan, der er en mand i rummet.